Ja, det er meget sjældent, jeg næsten er målløs, men jeg må godt nok sige, at hold op. Tak fordi jeg er her. Det er simpelthen så skønt. Tilbage i 2017, der holdt jeg selv bryllup, og der holdt jeg ikke engang en tale. Så I må bære over med mig, men jeg holder meget nødig taler, ikke? tilbage i 2017, der skete der også det, at jeg hørte, at Sparekassen Sjælland Fyn skulle åbne i Helsinge. Så jeg tog telefonen, ringede til HR og sagde, I skal åbne en afdeling i Helsinge, og der skal jeg være chef. Ja, så var jeg... flere gange, ja. Og så var jeg jo inde og snakke med dig, Jannik, inde på Frederiksberg, og kunne kun blive bekræftet i, at det skulle. Og jeg var faktisk så glad, at jeg kørte hjem i min bil, og blev blitzet på vejen tilbage. Og selvom jeg blev blitzet et par gange, og ikke har fået en bøde, så fik jeg det den gang. men sådan er det. Sådan er det. Så vil jeg sige, at jeg er utrolig glad for den tillid, som Sparekassen har vist mig, ved at sige, værsgo, her er nøglen til din butik i Helsinge. Det sætter jeg stor pris på, og jeg håber, der er andre, der kommer til at sætte pris på det. Så ligger vi jo her på det, man i gamle dage kaldte for Banktorvet. Og det er vi rigtig glade for. Der er nogen, der har været her tidligere, som er ansat i dag i Sparekassen. Det kommer vi til senere. Og resultatet er, at her 12. april 2018, så åbner vi Sparekassen Sjælland. Og det er vi utroligt stolte af, fordi vi synes, det er blevet en fantastisk afdeling. Og der er nogle mennesker, vi nok skal sige tak til i den forbindelse, tror jeg. Jeg ved ikke, hvor Henrik han forsvandt hen, men Henrik og Kim fra bygningsafdelingen for fantastisk håndtering af processen. Håndværkere, som jeg snart er på fornavn med alle sammen. som også har set mig skrue ting og sager ud af væggene. Jeg ved godt, at jeg til tider måske har drevet jer en lille smule til vanvid. Og jeg ved også, at der er nogen af jer i dag. Tak for jeres indsats og for jeres tålmodighed. Tak til direktionen for medbestemmelse, frie tøjler i processen. Tak til dig, Jannik, fordi du er en fantastisk chef. Jeg ved godt, det ikke stod den tale, du fik. Og sparringspartner i min hverdag. Og ikke mindst, tak til mine dygtige medarbejdere, der har leveret et fantastisk stykke arbejde med de kunder, der allerede har rettet henvendelse. Jeg vil gøre mit ypperste for at gøre mig fortjent til at arbejde sammen med jer hver eneste dag. Og nu begynder jeg at tude. Yes. Nå, men de medarbejdere, som skal være her i huset, vil jeg gerne lige præsentere. Kenny, hvor er du henne? Det er min souschef, bor i Gilleleje, har arbejdet lokalt her på gågaden i Helsinge tidligere. Karen, derovre på din plads, bor i Fredensborg og har arbejdet i Pengestudie Hillerød. Linda bor i Græsted, og mange af jer kender måske Linda i forvejen, for hun har arbejdet her i lokalet sammen med mig tidligere. Henriette bor i Ramløse og har arbejdet i Pengestudie i Nordsjælland også. Og Line er på lån i 14 dage, indtil Pernille kommer, men er internt fra Sparekassen, så vi andre kan lære nogle systemer og hjælpe jer i jeres hverdag. Og så er der mig. Jeg bor i Ramløse og har også arbejdet i Pengeinstitut her i Helsinge i cirka 9 år. Vi har alle sammen et godt lokalkendskab. Vi dyrker alle sammen sport her, og vi glæder os til, det bliver hverdag, så vi kan betjene vores kunder, nuværende og fremtidige. Her kl. 17 kommer der lidt underholdning, og så skal I spise noget mad og drikke noget vin og noget øl og noget sodavand, og så skal I have et blomst med, når I går. Det er en forglemmerjeg, og på forglemmerjegen er der et lille visitkort for en af os. Dem tager I med. Det var flot. Rune? Ja.